Så kører kameraet. Og goddag og velkommen. Jeg er John, en gammel YouTuber. Det er simpelthen blevet mandag den 9. og jeg er lige kommet lidt ud nu. Det mener jeg lige kunne ned til den der bænk og så lige lave en video på et par minutter og sige hej og god uge. Jeg har lavet sådan en god mandag, god ny uge video, da jeg kom hjem. Nej, da jeg vågnede, lidt over 9. Jeg har ikke sovet så godt sidste uge, fordi jeg har jo lavet 300 videoer af de der spilmaskiner. Eller spilautomater. Og det uploader stadig, og jeg er stadig helt døgn bagud upload. Så mit internet der er virkelig langsom. Yes, det vil sige, når jeg uploader sådan en video her, så vil det tage 2-3 timer at upload. Fordi jeg åbner en ny browser. Jeg har en masse videoer i kø. Af de der spilautomatvideoer, så jeg gider ikke at nu køre den, og nu gider jeg ikke at slette den. Så videoen skal ikke sådan være mega lang, så tager jeg bare 3-4 timer at uploade. Men jeg er kommet ud her, det er sådan lummert fugtigt, og det skulle også begynde at regne helt vildt. Der er 24 timer at træk. Jeg har ikke tænkt på, at det var en god idé, at jeg lige kommer ud her. Men jeg er ikke sådan specielt humør til at gå tur, så jeg lige hoppet. Jeg har gået, men nu er jeg hoppet op på cyklen lige for at komme ned til den der åndssvagt bæk. Og så har jeg startet videoen heroppe. Og nu er vi her. Og har vi selvfølgelig Furesøen hernede. Yes. Men vi er back on the bench. Back on the bank. Og det er sådan lang tid siden, jeg har lavet en engelsk video. Det kan da godt være, at jeg lige skulle lave sådan en her. Så det kan da godt være lige, at jeg skulle lave en kort vlog-video bagefter. Men de har da fået høstet her. Men nu er det mandag 9. Det er så en uge siden, jeg har betalt husleje og aftaget på online-lån. Det er så ikke særlig lang tid siden. Og der er en mega langt måned tilbage. Altså kun den 9. Men så den 9. så i morgen, der er 14 dages tid til mine YouTube-penge kommer. Yes, jeg har lige hævet mit kviklån igen i dag med 500, lidt over 500. Så nu har jeg så et hæftigt kviklån igen på 2200. Det kan jeg ikke betale tilbage det hele. Jeg tror jeg betaler 1400 ind til oktober. Det vil sige, at jeg kommer til at skylde 1000 kroner til november mindst. Og så må jeg satse på, at der kommer nogle varmepenge tilbage i november i min års. Jeg har ikke fået min års opgørelse i varme. Så jeg har så set beslutninger for, at jeg ikke bruger penge på den der kaskredit. Jeg har altså en kaskredit til 18%. Så. Men hvis det hele kollapser der, jeg ikke kan betale, så må jeg jo trække et par 1000 kroner på min kaskredit. Men nu er det lige lykkedes at få den ned med 5.000. Fra 17 til 12.000. Så det er stadig min plan, når min YouTube-penge kommer om 14 dage. Hvis jeg får 1100 kroner, så sætter jeg altså 1000 kroner ind på min kaskredit ekstra frivilligt. Fordi så falder mit afdrag 50'er til november. Yes. Nu må jeg lige se, hvad der sker mig lige nu. Jeg mangler ikke noget. Jeg har masser, jeg har mad nok til september og sådan noget ting. Også selvom jeg slet ingen penge har nu. Jeg fik købt alle de der kødboller til mit bouillonsup, så det er jo fint nok. Og jeg har toiletpapir, så regninger betalt, så jeg kan sagtens gå nu 14 dage. Jeg har rigtig mange penge til mit YouTube-penge kommer. Det kommer jeg må så nok gøre. Men jeg fortsætter den her uge her med at lave de der spilautomat-videoer, fordi jeg kommer ikke til at gøre det igen. Det er et kæmpe arbejde, fordi der er så 500 forskellige. Der er 500 forskellige spilautomater bare der på 8&8 Casino. Der er måske bare kun 20% af dem, man kan spille på demo, når man ikke er logget ind. Men når man er logget ind, så er der lige pludselig 70-80%. Ekstra man kan. Det er så dem, jeg har lavet på en liste, jeg også ved at gå igennem. Men lige nu vil jeg bare lige få taget alle de demoer, som man ikke kræver med login. Det tror jeg lige, jeg vil gøre det færdigt.
Så i hvert fald alle demo af spilleautomaterne der på 8.8 Casino. Så man kan spille ved at bare gå ind på websiden. Dem vil jeg så have på video. Det er jo ikke alle, der har lyst til at lave en spilkonto der. Man skal også være over 18 år. Det er noget med NemID, CPR-nummer og alt muligt. Så man laver ikke bare lige sådan en spilkonto. Også selvom dem, der er over 18, har jo ikke lyst til at lave sådan en casino-konto. Yes. Men yes, jeg vil ikke, jeg tror, vi har været hjemme igen, og så vil jeg se Netflix. Kan I have en god mandag, en god uge, og cut.